You, Shorty. Where'd you get all that jewelry? Why do you call me Shorty? Because you're small. Small. SMO. Velkommen til 9. episode af I Kassen Talks. Mit navn er David Bjerre, og det her det er jo, som vi plejer at sige, showet, hvor der ikke er deciderede filmanmeldelser. Men det bliver der jo så lidt alligevel, fordi nu skal vi snakke om nogle kortfilm. I dag står den nemlig på Oscar. Fordi det store show, det nærmer sig jo, det er natten til søndag den 25. april, at det store Oscar-show løber af stablen, og det har vi jo varmet op til en del udsendelser efterhånden, men nu skal vi sådan mere specifikt snakke om de her Oscar-nominerede kortfilm. I tre kategorier: bedste dokumentarkortfilm, bedste animeret kortfilm og bedste live-action kortfilm. Og ideen med at lave det her sådan lille separate show, det er sådan lidt, at så kan vi, når vi laver en stor gennemgang af alle kategorierne, så behøver vi ikke at gøre det så grundigt i kortfilmkategorien, så kan vi gøre det lidt hurtigere der, og så kan man jo springe derover, hvis man er fløjtende ligeglad med Oscar-kortfilm. Så ja, det er derfor, vi gør det sådan separeret i den her lille udsendelse her. Og fordi sådan er på nuværende tidspunkt, der har jeg fået set hovedparten af de her nomineret kortfilm. I skrivende stund, optagende stund, der har jeg set 4 ud af de 5 nominerede film i hver kategori. Det vil sige 12 ud af de 15 film alt i alt. Og jeg synes, det er nok til at give, til at vi kan danne os et indtryk af, hvad fanden det er, der sker her. Og ja, de sidste 3 film, dem får jeg forhåbentlig fanget inden det store show. Men ja, den tid, den sov, om jeg så må sige. Så det er altså fokus for det her dagens program af I Kassen Talks. Det er Oscar-kortfilmen og intet andet. Så er man forberedt på det, og så kan man trykke next, hvis man ikke gider at høre om det. Sådan er det. Vi er klar til Oscar-kortfilm. Vi går direkte på. I swear to devote all my energies and my strength to the savior of our country. Adolf Hitler. I am willing and ready to give up my life for him. So help me God. Yes, that's right. Now, Giorgio Wetzler, what is your mind? Snake mind. And Giorgio Wetzler, what is your body? Wolf body. Giorgio Wetzler, what is your courage? Panther courage. And Giorgio Wetzler, what is your soul? A German soul. Yeah, man, you're ready. Adolf? Hmm? I don't think I can do this. Was? Of course you can. Sure, you're a little bit scrawny and a bit unpopular, and you can't tie your shoelaces even though you're 10 years old, but you're still the bestest, most loyal little Nazi I've ever met. Det første, vi skal have styr på i den her forbindelse, det er, hvad mener man egentlig, når man ser en kortfilm? Fordi vi skal lige have styr på, hvad er det egentlig, der gælder for de her kortfilmkategorier? Hvad er reglerne? What's going on? Så lad os lige tage det fra en ende af, stille og roligt. For det første, en kortfilm er en film med en spilletid på 40 minutter eller mindre. Det er simpelthen klassificering på en kortfilm. Og det vil så også sige, at en spillefilm er på 40 minutter, eller over 40 minutter, så vil man jo så sige. Men sådan er det. Så det vil altså sige, vi må ikke gå over det her 40 minutter. Og der er et par film, der lige går op til grænsen. Men sådan er det jo. Og så har vi de her 3 kategorier. Dokumentarkategorien, det er en non-fiktionskategori, det vil sige, det har at gøre med forskellige historiske, sociale, kulturelle emner, hvad man nu ellers kan finde på. Denne her, en film, der falder i dokumentar-kortfilm-kategorien, må godt
være, altså det må være rigtige optagelser, men det må også gerne være reenactments, altså rekonstruktioner eller arkivoptagelser, stillefotografier. Det må også godt være animation, det må også godt være stop motion, hvis man har lyst til det. Det står simpelthen decideret i reglerne. Det eneste, der gælder for dokumentarkategorien, det er simpelthen, det skal være baseret på fakta, ikke fiktion. Så sådan er det. Så ja. Og så er der den animerede kategori, og den animerede kategori, der gælder for den, at en animeret film er en film, hvor karakterernes præstationer, om jeg så må sige, er skabt frame by frame, som man siger. Det vil sige, om det er tegninger, om det er stop motion animering, computer animation, så er hver frame simpelthen skabt for sig selv, og det er sådan, man klassificerer det. Og ja, og det eneste, der gælder for den kategori ud over det er simpelthen, det skal altså være en fiktionshistorie, eller det må også være en abstrakt historie, der er en animeret kortfilm. Det må bare ikke være en non-fiction historie, for så ryger den over i dokumentarkategorien. Og derefter lader os med live-action-kategorien, og det er simpelthen, ja, det er jo hvor man filmer rigtige skuespillere på en rigtig kulisse og i rigtige locations, og det er sådan, man klassificerer den. Hvis man lavede en eller anden form for arkivoptagelser og dokumentaroptagelser eller brugt animation, så er det, at man begynder at lave sådan en hybrid ting, og så kan man jo risikere, at den slet ikke falder i nogle af de her kategorier og slet ikke bliver nomineret, hvis akademiet vurderer, at den forsøger at spænde over to kategorier i en eller anden film, så kan de vurdere, at den er ineligible, hvis man har lyst til det. Sådan er det. Alrighty. For at være kvalificeret til at blive nomineret til, som en kortfilm til Oscar-ræset, så gælder der en række regler naturligvis. Og der gælder de almindelige regler, som der også gælder for alle andre film. Så det vil sige, at der er en vis kvalificeringsperiode, som man skal have premiere i, for at kunne blive taget med i ræset. Og der gælder sådan nogle lidt spøjse regler for nogle af kortfilmene, men ellers er det sådan, man siger, det er lidt det samme som de bedste udenlandske eller internationale film, at det er sådan fra oktober, 1. oktober til 30. september det næste år. Det er sådan der, den skæve periode, kvalificeringsperioden går for sådan på almindelig forstand. Men så er der nogle andre regler også i forbindelse med kortfilm, det skal vi nok nå til. Og så er der det her med, at for kortfilmen gælder det her med, at de skal være en vis længde, naturligvis. Og de må ikke være vist på tv først, de her kortfilm. Og for kortfilmene generelt, alle tre kategorier, der gælder, det må ikke være reklamefilm. Det må ikke være bare en koncertoptagelse, for eksempel. Det må ikke være tv-episoder. Det må ikke være en mislykket pilot, der så er klippet ned og så har premiere som kortfilm. Det må det ikke være. Det må ikke være nedklippet versioner af noget som helst andet. Man må ikke tage en spillefilmsdokumentarisk klip ned til 40 minutter og så sende den ind. Det er forbudt. Sådan er det. Alrighty. Og så er der tre måder at blive kvalificeret til Oscar-ræset på, når man er kortfilm. Og det første og den mest simple måde, det er simpelthen, hvis man har premiere i en biograf i Los Angeles eller New York City, og bliver vist i 7 dage for et betalende publikum, så kan man blive kvalificeret til en nominering. Det er det, vi kalder, quote unquote, den danske metode. Det er sådan, mange af de danske kortfilm fik snedet sig ind i ræset her. Og vi har jo vundet kategorien et par gange, så sådan det. Derudover så er der jo altså i lige det her år, i forbindelse med corona, nogle specielle regler, der gør, at hvis man for eksempel havde planlagt en biografpremiere, men ikke kunne gennemføre den, så må man godt have premiere online alligevel. Og sådan noget. Så der er sådan nogle indskudte bemærkninger i forbindelse med den vidunderlige coronasæson, men generelt set, så gælder der altså det her med, en måde at kvalificere sig på, det er at have premiere i en biograf i 7 dage. Den anden måde, man kan kvalificere sig på, hvis man er kortfilm til nogle af de her tre kategorier, det er, at man kan have vundet en pris ved en filmfestival. Og der er en liste over godkendte filmfestivaler, og blandt andet Odense Filmfestival er på den. Og hvis man har premiere på en af de her filmfestivaler og vinder en pris, første, anden, tredje præmie, tror det er, man skal have vundet, eller hvad de nu kalder det, så er man med i ræset om at være en af de her kortfilmkategorier. Og tredje og sidste måde, man kan blive kvalificeret til at blive nomineret til kortfilmkategorien her, det er, hvis man har vundet en Student Academy Award.
Altså, hvis man har deltaget i den her, akademiet har jo de her student film konkurrencer, og hvis man har deltaget i det og vundet enten guld, sølv eller bronzemedalje i en af de her konkurrencer, så kan man blive indstillet videre i ræset til en rigtig Oscar, om jeg så må sige. Og sådan er det. Og almindelige studenterfilm, afgangsfilm og sådan noget den stil, de kan ikke blive kvalificeret til kortfilmræset bare ved at have en biografpremiere. Så det vil sige, hvis det er lavet som afgangsfilm fra en filmskole eller sådan noget, så kan den ikke blive kvalificeret. Formodentlig går jeg ud fra, med mindre man kommer ind via den her Student Academy Award competition, så kan man blive nomineret som afgangsfilm. Sådan forstår jeg reglerne i hvert fald. men sådan er det. Så det er sådan, man bliver kvalificeret til Oscar-ræset som kortfilm, og når man så er kvalificeret, så skal man selvfølgelig udvælges, og der sidder simpelthen nogle branches af de her forskellige akademier delt op i instruktører, forfattere, fotografer, bla bla bla, og der er simpelthen et dokumentar branch, en dokumentar afdeling, og det er selvfølgelig dem, der vurderer dokumentarkortfilmene, og de ser de her film igennem, der bliver sendt ind, og så laver de sådan via de her preferential voting system, så bliver der lavet en shortliste af 10 film, der går videre i ræset, og så bliver man, vælger man 5 nomineret ud fra de 10, og så har man de nominerede film, og så er man blevet Oscar nomineret. Sådan er det. Og for live action filmene og vist nok også for animationsfilmene, der er det her med, at man skal vises, alle filmene skal vises for, der er simpelthen et short film og feature film animation branch, så det vil sige, der er et animation branch, der skal kigge på animationsfilmene, og så er der et andet branch, der kigger på live action film, og så sidder de og kigger på de her film, og så vurderer de simpelthen de her film. Så det vil sige, at de giver dem karakterer. 10, 9, 8, 7 eller 6. Og det vil sige, at baseret på, hvad for nogle karakterer de her film får, når de bliver vurderet af de her branches, så bliver de udvalgt på den måde, og så får man det her store felt kogt ned til de bedste, og så bliver der igen det her udvalg 10, og så går de videre i konkurrencen, så bliver det reduceret til 5, og så bliver man også nomineret. Så det er en omfattende proces, det her. Alt det her med, at alle de her film skal ses af de her forskellige branches, og instruktørens branch blander sig i live action, short film konkurrence, review-processen, og er med til at vurdere dem, og det er jo altså mange film. Bare for at tage i år her, i dokumentar-kategorien, der var 114, i den animerede kategori var der 96, og i live action-kategorien var der 174 kortfilm. Og en person skal ikke sidde og se alle de der, men det er altså sådan noget med, at man deler dem op, og så vurderer man, og så samler man, og så koger man det ned og stemmer, og bla bla bla. Det er en omfattende proces, og det tager næsten et helt år, skulle jeg til at sige, fra starten af, at nogle af de her film bliver sendt ind. Det er også derfor nogle gange, når man ser, at de her film, de står på IMDb, og man slår dem op, og så siger man, den her film er nomineret i 2021-ræset, og så står der 2019 på den her film. Jamen det er fordi, det tager altså lang tid at nå gennem hele den her proces. Filmfestivaler, konkurrencer i forskellige steder, kvalificeringer, videre og så skal den sendes ind til Oscar-akademiet, så skal den vurderes, og så skal den koges ned og alt muligt halløjse. Det er en omfattende proces. Man bruger egentlig ekstremt mange kræfter på det her halløjse, på de her 3 kategorier, som der ikke rigtig er nogen, der kan lide alligevel. Så det er lidt smule spøjst, men well, sådan er det. Så sådan er det. Jeg håber, det var sådan et nogenlunde gennemskueligt overblik over de her kategorier. Men ærligt talt, man skal holde tungen lige i munden, fordi der er regel op og regel ned omkring de her kortfilmkategorier, og hvordan processen bliver udvalgt, processen er med udvælgelsen. Og altså, det er næsten, det eneste, der er værre end det, det er næsten, hvordan man udvælger bedste udenlandske film, fordi det er også fuldstændig. Nå, anyway. Nu snakker vi kortfilm, og nu har vi altså fundet alle de her kortfilm, og vi har fået nomineret 5 i hver af de her 3 kategorier, og så er det altså meget fint. Hvem skal så stemme på de her film?
Jamen, det kan alle aktive medlemmer af akademiet, som har set de nominerede film. Og før i tiden, så var det det her med, at man skulle gå til de her officielle Academy Awards screeninger, og så få et lille checkmark og vise, at man havde set filmen. Nu om dage foregår meget det her online. Vi har jo det her Academy Awards screening room, simpelthen, som er online, hvor folk kan gå ind. Og det var før corona, det var også noget, der nu er det selvfølgelig blevet ekstra relevant at bruge, men der kan man altså gå ind, og så kan man se de her film gennem det officielle Academy Awards screening room, og så bliver det markeret, at man har set filmene, og så, sådan som jeg forstår det i hvert fald, så når man har set alle filmene, ja, så kan man stemme i de kategorier, lige meget hvem man er i akademiet. Så sådan er det. Så det er sådan, de her film bliver valgt, og det er sådan, de 15 film, vi skal snakke om nu, er blevet udvalgt i år her. Og ja... Der er vel ikke andet at gøre, end bare at tage dem fra en ende af og kaste os over de her kategorier og snakke om, om de her dokumentar, animeret og live-action kortfilm. Vi starter med dokumentarfilmene. I may as well tell you, it's my considered opinion and that of my staff, that any time spent on the Bedouin will be time wasted. They're a nation of sheep stealers. They did attack Medina. And the Turks made mincemeat of them. We don't know that, sir. We know they didn't take it. Storm in a teacup ride and a sideshow. If you want my own opinion, this whole theater of operations is a sideshow. The real war is being fought against the Germans, not the Turks. And not here, but on the Western Front, in the trenches. Your Bedouin army, or whatever it calls itself, would be a sideshow of a sideshow. Big things have small beginnings, sir. Lad os starte med lige at kaste et blik ned over listen over de nominerede film her. Vi starter med, som sagt, med bedste dokumentar kortfilm-kategorien. Der er 5 nominerede, og filmene er Colette, A Concerto is a Conversation, Do Not Split, Hunger Ward og A Love Song for Latasha. Og det er de 5 film, der er nomineret, og vi tager dem ikke i den rækkefølge. Vi tager dem lidt anden rækkefølge, bare fordi det har jeg lyst til. Så sådan er det. Vi starter med den, der hedder A Concerto is a Conversation. People in that area was, well, the blacks were Bowers, and the whites was Beavers. Beavers had the grocery store, but when Dad would walk in the store, this kid, about my size, small kid. How old were you about this point? Like, how old? I probably was 6 or 7 years old. Oh, wow. And he would walk to my dad and say, what could I get for you, boy? Huh. That stuck with me forever. Well, why are you calling my dad a boy? And dad would answer him, sir, yes, sir, no, sir. But it was something that stayed with me because I knew then when I got of age, I was going to leave there. I didn't want no parts of the farm. I didn't want no parts of that part of the country. I just wanted to leave. Og den her film, den er 13 minutter lang. Det er den korteste film i den her kategori, i dokumentar-kortfilm-kategorien. 13 minutter, det er ikke meget. Og filmen er instrueret af Chris Bowers og Ben Proudfoot. Og plottet i den her film, om jeg så må sige, det er ganske simpelt. Chris Bowers, han er simpelthen en ung, up-and-coming, sort komponist i Hollywood. Han lavede musikken til Green Book blandt andet, som jo vandt Oscar for bedste film. Det gjorde han, da han var 29 år gammel. Og ja, og nu, nu arbejder han som komponist i Hollywood, og han er som sagt sort, og han er ung, og han går og har nogle tanker om det her. Han siger på et tidspunkt, at han ved ikke rigtigt, om han passer ind i det sted, hvor han er. Og så er det, han har en samtale med sin bedstefar, Horace. Og bedstefaren er jo altså vokset op i en helt anden tid. Og han er vokset op i syden, og han er vokset op i et temmelig hårdt miljø, og bedstefaren her endte med at flytte til L.A. og få et vaskeri, da han var 20 år, eje et vaskeri, da han var 20 år, og han snakker om at bygge hele den her forretning op, og han gør det simpelthen på en måde, hvor han hele tiden snakker med folk over telefonen, så de ikke opdager, at han er sort. Fordi at så kan han lave forretningsdealet over telefonen, og så kan han stille og roligt bygge sin forretning op, og det er sådan, han startede. Og han sidder så og fortæller, hvordan han startede i sin forretning, den her bedstefar. Det sidder han og snakker om direkte til Chris Bowers,
den her komponist. Og de sidder sådan og snakker direkte til kameraet hver især, og så klipper der frem og tilbage imellem dem, og så ser man nogle arkivoptagelser, fotografi og alt muligt andet halløjse. Men det føles en lille smule konstrueret. Det er sådan en lidt underlig måde at stille det her op på. Så man har de her store fede close-up af de her to personer, der så stiger direkte i kameraet og snakker til hinanden. Så ja, det føles lidt kunstigt og konstrueret, men til gengæld så er de her to dejlige sorte ansigter bare fuld af energi og liv, så det går nok alt sammen. Man sidder der og bliver godt humør bare at se de to folk snakke, så det er altså meget fint. Men det er så det der ideen med den dokumentar, at man så er ham her, den unge succesfulde sorte mand, han sidder og overvejer om han passer ind der hvor han er i sit liv, og så er det bedste faktisk siger, nu skal du høre hvordan jeg startede min karriere her. Og Det er ikke en stor film. Det føles nærmest som et lille moment mellem dem. Den er som sagt kun 13 minutter lang, den her film. Jeg er lige ved at våge at påstå, at nærmest ikke engang føles som det sted film. Mere som sådan en, ja, et moment mellem de her to karakterer. Og måske er der ikke drama nok til en større film her i det her, fordi det virker som om, at ham, faren bare har været en god forretningsmand, og det er gået godt for ham. Der, altså, det er jo fint nok, men det gør altså det gør måske, at der ikke er plads til det store drama. Sådan, man kunne ikke lave en spillefilmsdokumentar ud af den her historie. Og hvis man gjorde det, så skulle man i hvert fald fokusere meget mere på det her, den her barnebarn Chris og hans karriere, og hans, hvordan han sådan er kommet frem til det punkt, han er nu. Det fylder ikke særlig meget filmen. Så det er jo ikke fordi, den er dårlig, eller den er dum, eller noget, men det er bare en meget lille dokumentar, den her, A Concerto is a Conversation, så ja, sådan er det. Lad os prøve at gå videre i kategorien her. Den næste dokumentar, vi har fat i, eller i den her, ja, dokumentarkategorien, den næste dokumentar, vi har fat i, hedder Colette, og den er 24 minutter lang, og den er fransk, og instrueret af Antonio Giacchino. Og den følger simpelthen en kvinde, Colette, Marine Catherine hedder hun, der er knap 90 år gammel nu. Og nu har hun simpelthen besluttet sig for, at hun vil besøge den koncentrationslejr, hvor hendes bror døde. Og det er simpelthen i 74 år er det blevet beskrevet som i den her film, der har hun nægtet og tage til Tyskland og se det sted, hvor broren blev dræbt. Men hun gør det altså alligevel nu i forbindelse med en ung historiestudent, der er ved at lave sådan en, der er ved at undersøge det her koncentrationslejr, ved at skrive om alle de her folk, der døde dernede, og så støder hun blandt andet på den her bror og hans historie, og så er det, hun kommer i kontakt med, med Colette og hvad hedder hun, pigen? Hun hedder Lucy, eller sådan noget. Ja. Og så er det simpelthen, at konceptet er, at som en del af hendes skriverier, den her unge historiestudent, der kontakter hun så Colette, og så beslutter de sig sammen for at tage til Tyskland for at se den her koncentrationslejr. Og hendes bror var jo altså, Colettes bror ankom åbenbart til den her lejr i februar, 1945. 11. februar. Han døde 22. marts. Lidt over en måned efter. 3 uger før den her koncentrationslejr blev opløst, og amerikanerne rykkede ind. Så det er sådan en benhård historie, og hun er en gæv gammel dame, hende her Colette, hun er også lidt en drama queen, og, men hun er også meget ærlig omkring den her historie, hun er simpelthen, hun forsøger ikke at gøre forholdet til broren til mere end det er, nej vi var ikke særlig tæt sammen, siger hun som familie, fordi han var et geni, og jeg var en idiot, og sådan er det, så hun forsøger ikke at overromantisere det her forhold til den her bror, men det er helt klart noget, der har påvirket hende dybt. Og specielt det med, at på et tidspunkt, da de er yngre, så siger hendes mor til hende, at det burde være hende, der var røget i fængsel hos tyskerne, ikke broren. Det er lidt hårdt. Så sådan er det. Og når jeg siger, at hun er drama queen, så er det også, fordi de tager til Tyskland, og så er der den tyske borgmester i den her by, som de er i, vil holde tale for hende og sådan noget. Det gider hun altså ikke at høre på.
Men hovedpointen er selvfølgelig, at de skal besøge den her koncentrationslejr og se det sted, som broren er død om. Og det er en meget smertefuld oplevelse for hende. Og jeg vil lige vil sige, at det virker næsten grænsende til ondskabsfuldt at udsætte den her gamle dame for det. Fordi hun har brugt hele sit liv på at prøve at glemme det, der er sket med broren og ignorere den smerte. Og nu skal hun altså direkte konfronteres med den. Men det er hendes valg. Jeg ved bare ikke, om det sådan reelt har nogen sådan almen nyttig gavn, at hun behøvede ikke. Vi behøvede ikke, at hun blev konfronteret med den smerte. Men hvis det er, hun har lyst til, så er det selvfølgelig fair nok, men hun skal ikke gøre det for vores skyld. Og det er meget, meget hårdt, og de står der og voldtuder begge to, både den unge studerende og den gamle dame der, og det er benhårdt. Men den her dokumentar, den er som sagt 24 minutter lang. Det er en god længde for den her type historie. Det er et godt scope, den her film har. Der er ikke så forfærdeligt meget nyt under solen i den her dokumentar, hvis jeg må sige det en lille smule groft, ved at den her historie om at opsøge koncentrationslejre og krigens smerte og de folk, der døde og sådan noget. Altså, den er fortalt, om jeg så må sige. Så igen, jeg ved ikke, om det var nødvendigt, at hun gjorde det, den her stakkels gamle dame. Der er ikke sådan noget revolutionerende over den her dokumentar, men det er en stærk historie. Det er en stærk historie, helt klart, det er det. Og det er selvfølgelig en historie, der skal fortælles med jævne mellemrum, så fred være med det. Men det er ikke en lille festfilm i hvert fald, det her. Sådan er det. Det er den anden film i den her dokumentarkategori, Colette. I guess the police will, find the tear gas, maybe some bullets, and then came out, maybe over 100, and maybe some of us will get caught. Of course, they will get bitten. We used to, call the rule of law is our value, but now I don't really find it here. This is one thing I'm defending. Also, we used to have a lot of freedom. When I was young, I never thought of, I could not say something. But now I find it's really, maybe for something I cannot really say, for example, fuck China. Maybe I can say it today, but I'm afraid I cannot say it tomorrow. Næste film, vi kaster os over, hedder Do Not Split. Den er 35 minutter lang, og den er... Instruktøren Anders Hammer er norsk, og filmen udspiller sig på kantonesisk, mandarinsk og engelsk. Og det, den simpelthen handler om, den her film Do Not Split, det er de her folk, der protesterer i Hong Kong over manglende demokrati, simpelthen efter kineserne overtog dem, og så er det blevet værre og værre, og de vil simpelthen have demokratiet tilbage, og de vil ikke finde sig i at leve i et diktatur, og det er sjældent, at demonstrationer i Hong Kong bliver så voldsomme, som de er blevet i den her forbindelse, men det er jo kaos i gaderne og afbrændinger og politivold og hele svineriet. Og det har jo gået igennem lang tid. Corona lagde ligesom en dæmper på det hele og stoppede det hele, men ellers havde det kørt i over et år på det tidspunkt. Altså den her periode, som den her film følger. Så det vi gør, det er simpelthen man on the street montage stil. Vi følger simpelthen de her demonstranter på gaderne med et dokumentarkamera, og vi er med dem. Og filmen starter med, at vi ser demonstranter, der bryder ind i en bank og tænder ild til den. Og fotografen er med inde i banken med dem. og han står, fotografen eller hun, eller dem, de, der er formodentlig flere, går ud fra. De her fotografer, de står midt i gruppen af demonstranter, der går i protestmarch mod politiet, og bliver de går hen mod sådan en barrikade af politifolk, og så begynder tåregassen at komme, og vi skudt efter dem, og fotografen er midt i det her show, og så ind imellem det, så er der sådan interviews med nogle af de her folk, der deltager i demonstrationerne, sådan, så man får lidt mere information på, hvad det egentlig er, der foregår, og noget af det er på engelsk, og
ja, så får man en idé om, hvad de her folk, hvad de tænker på. De kan simpelthen ikke genkende det land, de har. Hong Kong er jo sin egen lille stat, om jeg så må sige. Og efter Kina overtog det hele, der er det simpelthen gået ned og støt ned ad bakke. Og det er ligesom om, de her folk er nået et punkt, hvor de siger, vi kan ikke længere leve vores liv, sådan som vi har gjort før. Vi bliver nødt til at opgive alt andet end bare den her kamp. Og det er så ligesom det, den her dokumentar følger. Men det er en lille smule synd det her med, at corona kommer og sætter en stopper for det hele. Fordi jeg føler en lille smule, at den her film løber ud i sandet. Og det er også fordi, det hele den her konflikt er sådan sat lidt på pause på et eller andet plan. Og det, historien er ikke overstået. Og det er ligesom den her film viser, det er, hvor insane volden er i gaderne og demonstrationer. Og det er altså fedt. Og så stopper den og siger, men så kom corona, og så slutter filmen. Så det er en stærk lille, det er et barsk view ind i den her proces med at forsøge at få demokratiet tilbage til Hong Kong, men det føles også lidt ufuldendt i det, at historien nærmest stadig er i gang. Så ja, det er sådan det. Det er dokumentaren Do Not Split. I get the candy, and I have my head down, because I'm counting my money. There was a hooker in the store. And she said, hold on. Her mama outside. I'm gonna go get her mama. I look up and the lady got the gun cocked. And I'm looking down this barrel. My mom runs into the store. And she said, she paid for this. Here's the receipt. Here's the money for this candy bar. Tybee, let's go. You tell your friends, do not come back to this store because this woman's going to kill somebody. This was something that we got used to. You get used to it. Den næste dokumentar, vi har fat i, hedder A Love Song for Latasha. Og den er instrueret af Sophia Nali Allison. Og den handler simpelthen om mordet på en 15-årig pige, Latasha Harlins, i South Central i Los Angeles. Og det er helt tilbage i 1992. Og filmens pitch er, at det var en af de ting, der startede urolighederne i 90'erne, i starten af 90'erne, hvor de sorte gik på gaderne og sagde, nu kan det simpelthen være nok. Jeg kan lige så godt sige det fra start, meld klart ud. Det her, det er ikke en særlig god dokumentar. Historien er interessant, historien er vigtig, men dokumentaren er ikke særlig god. For det første har de ingen optagelser at arbejde med. Så det, de har gjort, det er, at de har lavet sådan nogle fake, konstrueret, opstillet hjemmevideooptagelser, lavet sådan stilistisk, som om det sådan nærmest hører til en kunstfilm nogle gange, eller en musikvideo, eller sådan et eller andet cool, og så har de lagt fake videostøj ovenpå, sådan, så det skal ligne 90'er videooptagelser. Og så hører vi en af Latashas veninder fortælle historien om hende, hvordan de mødtes oprindeligt, og vi ser ikke den person, der snakker sig om Latasha, ikke før helt til sidst i filmen, og det virker vildt underligt. Men så er fidusen jo, at det vi hører, vi hører historien om, hvad der skete med Latasha dengang, hvad der skete, da hun blev myrdet. Og problemet med den her film er også lidt, den er ikke særlig god til at forklare, hvad der egentlig skete. Den starter af alle mulige andre historier, og pludselig midt i det hele, så bliver sagt, at min datter blev skudt der, og sådan noget. Og så samler historien op et andet sted. Det er faktisk først til sidst, når filmen er overstået, at den smækker tekstbilleder på til sidst i slutningen af dokumentaren, der i tekst fortæller, hvad der egentlig skete. Og det er også der står det her med, at det var en af startskuddet til 1992-urolighederne, det her mord. Den påstand dokumenterer den her dokumentar ikke. Der er ikke noget i filmen, der understøtter, at det her skulle have ledt til de her uroligheder. Jeg er ikke i tvivl om, det er sandt, men dokumentaren viser det ikke på noget plan. Og den har ingen optagelser af Latasha,
Den er ingen optagelse af hende. Der er et skud, der minder sig om, det kunne være noget dokumentar eller originale optagelser. Men hovedparten af det er det rekonstruktioner, de her fake rekonstruktioner. Og der er ikke, de bliver ved med at snakke om nogle optagelser for den her butik, som hun er gået ind i og er blevet skudt i, som skulle være helt vildt hårde, men det viser film heller ikke. Og så det er meget underligt. Altså, det er jo selvfølgelig en stærk historie alligevel, det her med, at de her sorte børn for at vide, at den her butik, den skal jeg altså passe på med, for hende kvinden, der er derinde, hun hiver en gun frem for et godt ord. Og det, altså, det er selvfølgelig dramatisk, og så ja, en dag så går det galt, og så bliver Latasha skudt over en $2 juice, for det ikke skal være løgn, og vild hård historie og sådan noget, men den her dokumentar er ikke god til at fortælle den historie. Det er meget svært at lave en dokumentar uden at have nogle optagelser af det, man snakker om, og specielt i sådan en situation som det her, og det er altså det, som jeg synes, den her dokumentar falder for. Love Song for Latasha er desværre ikke særlig effektiv. Det må jeg konstatere. In Yemen, a civil war there has created a humanitarian disaster. For every child killed by bombs and bullets, dozens are starving to death. This could be the world's worst famine in 100 years. Half of the country's health facilities are shut. Patients and staff are often unable to reach clinics because of the heavy fighting and the airstrikes. Det leder os til sidste film i denne her dokumentar kortfilm kategori. Det er den, der hedder Hunger Ward. Den spiller 40 minutter og er instrueret af Sky Fitzgerald. Og det er altså den, jeg ikke har kunnet formå at se endnu i hvert fald. Der er selvfølgelig en trailer ude til den, og ja, den ser meget barsk ud. Ideen er simpelthen, at den handler om, den foregår i Yemen og handler om at forsøge at, der er krig i området, og man forsøger simpelthen at sørge for, at en hel generation af børn ikke dør af sult midt i den her konflikt. Og det ser meget barsk ud, og der er masser af skud af udhungrede børn, og det er voldsomt, og det er sikkert en god lille film, og det får man indtryk af i traileren i hvert fald. Men ja, som sagt, jeg har ikke set den endnu. De har ikke haft lyst til at lægge den ud gratis, og de har ikke haft lyst til at sende screener links, og ja, så er der jo svært at sige mere om den, end som så. Alrighty, det var de 5 dokumentarfilm, der er nomineret i bedste dokumentar kortfilm kategorien. Og det betyder, at vi går videre til næste kategori, og det er bedste animeret kortfilm. Og her er de nominerede film: Borrow, Genius Losey, If Anything Happens, I Love You, Opera og Yes People. Og vi tager dem fra en indlæg. Borrow er en 6 minutter lang lille film, som er produceret af Pixar og ligger på Disney Plus, instrueret af Madeline Sharafian, tror jeg, man siger. Madeline Sharafian. Og det handler simpelthen om en lille kanin, der forsøger at grave et lille hul til sit lille drømmehus, og så går det galt, fordi at hun stod ind i masse, den her kanin stod ind i en masse naboer, og pludselig graver den sig for langt ned og rammer vand, og så bliver alt oversvømmet, og så må alle samarbejde og forsøge at stoppe vandet. Og that's it. Filmen har sådan en lille håndtegnet look, om jeg så må sige. Der er ingen dialog i, og der er stort set ikke noget plot i. Den her lille kortfilm, den får en gennemsnitlig Tom og Jerry tegnefilm til at ligne The Godfather. Jeg synes aldrig nogensinde, den her film burde være i nærheden af noget som helst, der kunne minde om en Oscar-nominering. Der er ikke noget i den overhovedet. Det er en sød lille pointe, og der er en kanin. Det er en flad prut, det er det altså. Så det er simpelthen Pixar, Disney, folkene, som er medlem af akademiet, der har fået presset den her ind med en crowbar. Det er ikke noget kønssyn, så så er det. Lad os springe videre i filmene. Tout autour de moi, je trouve le chaos. Il est toujours là. Il change juste d'échelle. On
peut pas l'arrêter. On peut l'observer. On l'écoute. Den næste, vi er færdige, hedder Genius Loci, og det er en 16 minutter lang fransk film, instrueret af Adrien Marengay. Og det handler om en knægt, der hedder Ren, som render rundt og gør et eller andet i en stor by, vist nok. I'm not sure. Det er sådan, selve stilen i den her film er sådan... sådan akvarellignende malerier. Nogle gange så er det sådan helt, helt farvemættet billeder, man ser sådan en frame er helt fyldt med farver. Andre gange så er det sådan, at man har en karakter, der svæver sådan på hvid baggrund. Nogle gange så er der en karakter, der er malet på et stykke papir, og det ligner, at papiret er fotograferet, sådan, så man kan se kanten af papiret. Og det her, det er den klassiske, ulideligt prætentiøse Kaisers nye klæder, but ugly animations Oscar-nomineret film. Den vi kender fra gamle dage, hvor vi sagde, det der, det er den grimmeste, den kommer til at vinde. Altså, det er sådan en slags film, hvor når man så går der en eller anden dreng på gaden, og så samler han et æble op, og så ringer det, og så er det en mobiltelefon. Jeg aner ikke, hvad den her film handler om. Der er sikkert en fin mening med det hele. Man kan sikkert sætte sig ned og analysere det. Prøv at høre, jeg er fucking ligeglad. Jeg kunne bare ikke vente på, at den her film var overstået. Den var så forfærdelig, på trods af sin 16 minutters lange spilletid. Jeg blev til at tage en pause i midten og gå ud og tage opvasken, fordi det virkede som en bedre idé, end at se hele den her film i et run. Så forfærdelig er den. Jo mindre sagt om Genius Loci, jo bedre for den burde godt nok heller ikke være nomineret. Den er også, altså, den er grim, og der er ikke nogen grund til at nominere den her film til noget som helst. Så fest og farver. Men det leder os videre til næste nomineret film. Den hedder If Anything Happens, I Love You. Den er 12 minutter lang, og den ligger på Netflix. Den er instrueret af Michael Govier og Will McCormack, der er sidstnævnte skuespiller i hvert fald. Og det handler simpelthen om to forældre, der sørger efter tabet af deres barn. Og de snakker ikke sammen mere, og man undrer sig sådan lidt over, hvad der er sket. Det finder man lavet sådan nogle tynde stregtegninger, hvor der er sådan nogle weird skygger, der sådan nærmest repræsenterer deres tungsind, som sådan hænger over de her karakterer, og der er ingen dialog i filmen her, og stille og roligt så arbejder den her film så hen og til det, der er dens pointe. Og det er en lille smule tungt at komme derhen, men når man først kommer hen til det der pointen i filmen, så falder den i hak og siger man, oh, okay, alright. Det er en stærk lille sag, men det er stadig en simpel lille idé det her. Men det er sådan lidt afhængigt af, hvad man vil have ud af den her tegnefilm, animeret kortfilm-kategori her. På et eller andet plan, så det er måske nok en ret passende lille historie at fortælle i en animeret film. Så sådan er det. Jeg vil ikke afsløre, hvad det er, den egentlig handler om, fordi jeg synes bare, man skal se den. Den ligger som sagt på Netflix og spiller 12 minutter, så If Anything Happens, I Love You, det er en god lille sag, men ikke mere end det. Yo! Yo? Yo, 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 yo. Yo! Næste film på programmet er den 8 minutter lange islandske Yes People. Instrueret af Gísli Dari Halldórsson. God gamle Gísli. Og vi følger simpelthen en række karakterer, der bor sådan i samme hus, og en ældre par, en mor og dennes teenage søn, og et andet par, og forskellige karakterer der, og så ser vi dem sådan, jamen, stå op og gå på arbejde, og spise aftensmad, og generer hinanden lidt. Det er sådan lidt hverdagsagtigt drama, og stilen er sådan lavet sådan som lidt dårlig, sådan klodset CGI-animation, der så er blevet lavet sådan ekstra dirty, som om det sådan ser lidt filmagtigt ud, selvom det er CGI. Og fordi med den her film er, at alle karaktererne siger bare ja.
Sådan, ja. Det er hele filmen. Det er den eneste dialog, der er i filmen. Og så ser man de her folk, der går ind og ud og lever deres hverdag, og så pludselig så er der to af dem, der har sex, og det er helt vildt højligt, så alle i hele huset kan høre det, og så slutter filmen. Ej, der er ikke så meget historie i den her Yes People, og animationen er ikke særlig pæn, men det er sådan en meget finurlig lille ting, hvor man siger, det var meget sjovt. Og that's it. Så igen, jeg synes godt nok, det er slim pickings her i den her animationskategori i år. Det må jeg godt nok konstatere. Det bringer os til næste film på dagsordenen, og det er sidste film i den her animationskategori, og det er den, som jeg ikke har kunne se. Den hedder Opera og er instrueret af Eric O., som er normalt Pixar-animator, men han har simpelthen lavet den her for sig selv i anden forbindelse. Den er ikke produceret af Pixar. Og han er koreansk animator, og sådan er det. Og vidusen er, Opera er designet til at være sådan en installation i et kunstprojekt i forbindelse med sådan et eller andet kulturfremstød, hvor der er sådan en animationskategori, og så var det her en del af det her kulturfremstød. Og filmen, den er som sagt, den er 9 minutter lang, og det er en sådan sløjfe, sådan så den kan gentages endlessly, den her film, 9 minutter. Den kan bare blive ved med at køre. Starten passer til slutningen. Og inden for den her 9 minutter lange film, som altså bare åbenbart kører, der ser vi alle mulige små historier, der også gentager sig. Så der er nogle, det er svært at få. Jeg ved ikke rigtig, hvordan den her film skal præsenteres for hjemmevideo publikum, om så at sige. Fordi der er nogle fotografier online af den, hvor man kan se, at den er sådan projekteret som sådan en på gulvet og på væggen i sådan en kunstinstallation, hvor man så kan gå rundt i animationen og kigge ned på de her detaljer. Og så ideen, at den her animation, den kører bare, den bliver ved med at køre i sløjfe, og så kan man stille sig op og kigge på en del af den og se den sløjfe igennem, og så kan man gå til den næste del. Og det instruktøren har gjort, det er, at han på Instagram har han lagt nogle af de her små dele af den her sløjfe op, som små korte sekvenser, hvor man kan se noget af den her animation. Men det er meget svært at danse indtryk af, hvordan det her egentlig skal se ud, medmindre man står oven i det, tror jeg. Og ja, det virker lidt som en kunstinstallation, det her. Og jeg må indrømme, jeg var ret meget klar til at sige, at det her, det var en tør prut, som der ikke var værd at kigge nærmere på. Men så var det, jeg faldt over de her små glimt, som instruktøren har lagt op på Instagram. Og der kan man altså se nogle af de her små dele af animationen. Og det er for eksempel sådan noget som, at man ser, det er sådan en lille trekant, og så kommer der nogle, for eksempel nogle karakterer ind i toppen, og så ryger de ud i bunden. Det er sådan en lille, det kunne være en lille del af animationen. Og i den her, en af de her animationer, der ser man for eksempel, der kommer en masse børn ind i toppen af billedet, og så har de små farvede hoveder på alle sammen. Og så kommer de hen til en, der maler alle deres hoveder hvide. Og så bliver de sendt ned i næste del af animationen, og det er så en lille skoleklasse, hvor de bliver undervist, og så ser de alle sammen ens ud, og så bliver de sendt ud i bunden og ser ens ud. De kommer ind med forskellige farver i toppen, og så ryger de alle sammen ens ud i bunden, fordi de har været igennem det her lille skolesystem. Det er sådan noget i den stil, den her film vil have fat i. Der er også nogle andre sådan cykluser i de her animationer, hvor man ser sådan noget som, at personer med farvede hoveder kommer til at gå ind i et rum, og så får de skåret de her hoveder af, og så triller de hele vejen ned igennem animationen, de her hoveder, og så er der nogen, der samler dem op i bunden og brænder dem. Så det er sådan samfundskritisk, og igen, det er sådan en del af kulturfremstød, det er sådan en del samfundskritisk animation her, og ideen er så det her, at man skal stå og se på den her animation, og se på de her dele, og fange, hvad pointen er i hver af de her underdele af animationen, og så får man indtryk af helheden bagefter. Jeg må indrømme, da jeg først fik set de der glimt af animationen, så må jeg indrømme, at jeg synes faktisk, det så vildt cool ud. Det virker lidt åndssvagt og lidt poppet, og det virker som noget, der ikke rigtig kunne være en animationsfilm uden for det her kunstinstallationformat. Men måske kan det godt alligevel. Jeg ved ikke, hvordan den her film ender med at se ud, når den bliver lagt op online, fordi jeg har igen ikke fået fat i den nu. Der er ikke engang nogen trailer ud til den, men de her små klip, der var på instruktørens Instagram, de giver faktisk en god idé om, hvordan det her, hvad pointen er i det her. Og der må jeg indrømme, der virker den stærkere end som så, da jeg hørte om konceptet oprindeligt. Så
Og der er ingen dialog i. Der igen, det er bare de her små sløjfer af animation, der kører hele tiden, og så hører man maskinen, der sådan kører i baggrunden og driver hele det her værk afsted. Så ja, jeg kan ikke spille noget lydklip fra den. Jeg kan ikke engang spille noget fra en trailer, så i mangel af bedre, så er her et indslag fra koreansk TV. 올해 아카데미 단편 애니메이션 부문 후보에 한국계 미국인 에릭 오 감독의 오페라가 유일하게 아시아 작품으로 이름을 올렸습니다. 오페라는 벽면이나 구조물에 투사되는 설치 미디어 아트 전시를 위해 기획된 작품으로 지난해 대한민국 콘텐츠 대상 애니메이션 부문 문화체육관광부 장관상을 수상했습니다. Og med de ord, så går vi videre til tredje og sidste del sidste kategori i den her gennemgang af de Oscar-nominerede kortfilm, og det er altså bedste live-action kortfilm. Det er jo her, Danmark har gjort sig gældende adskillige gange. Og i år så er de nomineret Feeling Through, The Letter Room, The Present, Two Distant Strangers og White Eye. Og vi starter med The Letter Room. All correspondence to and from inmates is filtered through you in this room. You'll be scanning each item for inappropriate content to be confiscated. Contraband. Images that can be used as tattoo templates, drug-related images, pornography. That kind of stuff. You're not allowed to read the letters in full. But if you see indications of orders of violence on a particular inmate, terrorism, drug smuggling, that sort of thing. We, of course, want to be made aware of that. Last month, someone crushed up drugs, steamed them onto the paper. So, always use these. Make sure all mail is scanned and saved and registered to our system. For legal reasons, I'm not going to go into right now. Here you go. Get started with this. The Letter Room er 33 minutter lang, og den er instrueret af Elvira Lind, og hun er dansker, og hun er gift med Oscar Isaac, der har hovedrollen i filmen. Det snakkede vi om i lille smule i forbindelse med showet, da nomineringerne blev offentliggjort oprindeligt. Så derudover så har vi også Alia Shawkat har en rolle i den her film. Så det er den her film med mest star power, om jeg så må sige. Alene af det faktum, at Oscar Isaac han dukker op i den. Og historien handler simpelthen om en sympatisk fængselsvagt, der bliver overført til et specielt rum i fængslet, hvor hans job er at sidde og gennemgå alt post ind og ud til de indsatte. Og det er lidt den klassiske kliché med den venlige betjent, som alle er venner med, som jeg ikke ved, om rigtig passer i virkeligheden, men lad nu det ligge et øjeblik. Og han bliver simpelthen sat til at læse de her breve, hvor han så får indblik i de her fangers liv, og han bliver simpelthen også sat til at læse de her breve til folk på dødsgangen. Og det bliver sådan noget med, at der er en fange, der hiver fat i ham og siger, kan du ikke prøve at lede efter et brev fra min datter? Jeg har ikke hørt fra hende i 2 år, og sådan noget. Og så sidder han der og læser nogle af de her breve, og så falder han over breve fra en kvinde, der hedder Rosita, til en fyr, der hedder Chris, der sidder på dødsgangen. Og så bliver han besat af ideen om, hvem hun er, og sådan noget. Og hvis jeg kan være helt ærlig, så den her film på 33 minutter lang, den er lidt smule kedelig. Den bruger en hel del tid på at vise ham her, Richard hedder han, Oscar Isaacs karakter, der sidder og læser de her breve, og han har et kedeligt hjemmeliv, hvor han sidder og ser på soap operas og har en hund, og så sidder han og læser de her breve, og så når han får de her breve fra Rosita, så begynder sådan irriterende jungletrummer at spille på soundtracket, der er virkelig, virkelig enerverende. Og der er lidt andet i historien, end som så, der kommer sådan et twist ind i den på et tidspunkt. Jeg vil ikke spoil noget her, men altså, jeg synes ikke, det er meget, den her film når i betragtning af, den er en tredjedel spillefilm. Og jeg synes ikke, den slutning at altså, det er ikke sådan, at man siger, at det er sådan en slutning, og det giver mening, nu falder historien i hak. Det er bare sådan ligesom, det føles lidt ufærdigt, som om, jeg ved ikke rigtig, hvad det var, den forsøgte at opnå den her film, men det er i hvert fald ikke lykkedes. Så jeg synes ikke, at The Letter Room er en specielt god kortfilm, men det er nok den, der har mest star power, og det er jo selvfølgelig værd at bemærke. Og Oscar Isaac, han er jo, vi kan meget godt lide ham normalt, jeg ved ikke, hvor meget han sådan reelt bidrager med her, men ja,
Sådan er det. Lad os prøve at gå videre, fordi næste film på programmet i live action kortfilm kategorien, den hedder Feeling Through, og den er meget, meget, meget interessant. Den er 19 minutter lang og instrueret af Doug Rowland, og den handler simpelthen om en ung knægt i New York City, Tariq, der åbenbart er hjemløs og prøver at rende rundt og finde et sted at sove den nat og finde et sted at være. Og så møder han simpelthen en mand, som vi senere finder ud af, hedder Artie. Det ved vi ikke til at starte med. Han møder simpelthen en mand, der står på gaden med et skilt, hvor der står, at han er både døv og blind, og hvis man har lyst til at hjælpe ham, så skal man lige prikke ham på skulderen. Og det er jo altså midt om natten i New York City, og der står den her knægt, som er hjemløs, og kigger på den her, han er sådan en lidt ældre mand, og siger, okay, jeg bliver simpelthen nødt til at hjælpe den her gut, der er ikke rigtig så meget andet at gøre, og det gør han så, og det kommer der sådan en lille sødt drama ud af, og fordi, altså, hvordan fanden i helvede skal sådan en gut her under normale omstændigheder komme igennem sit liv uden hjælp? Og det kan den her knægt jo godt se. Han ved godt, at han er i en slem situation med ham her, fyren, der står der og både døv og blind. Han er i en endnu værre situation. Så de ender med at finde vej. Altså, den her fyr, han har en blog, hvor han kan skrive på, så han kan kommunikere til Tariq. Det kan Artie gøre, og så kan Tariq skrive bogstaver i hånden på Artie, som han så kan forstå. Og det er sådan, de kommunikerer frem og tilbage. Og det er simpelthen en film, der er finansieret af nogle af de her døvblinde organisationer for at vise, hvordan de her mennesker forsøger at kommunikere. Og så må den her knægt hjælpe den her mand i løbet af en enkelt aften i New York City. Og det er en virkelig, virkelig sød film. Og det er en perfekt historie til en kortfilm. Den er ikke for lang, den er lige akkurat den rigtige pointe, og den er dybt rørende, og den er bare perfekt. Og man får sådan en indblik i det her univers, som man sikkert ikke kendte på forhånd. Og den her skuespiller, Robert Tarango, der spiller Artie, han er døv og blind i virkeligheden. Og det er meget fascinerende. Han kan også tegnsprog, så når han sidder og snakker i interviews, så sidder han og laver tegnsprog. Og så hvis man, når man skal kommunikere tilbage til ham, så skal man altså, enten kan man sådan morsekode tappe ham på hånden, eller også kan man skrive bogstaverne, og det er vildt fascinerende. Og så ham knægten der, Stephen Prescott, der spiller Tariq, han er også vildt god. Så det er en perfekt lille kortfilm, super god pointe, super, super rørende at se, perfekt Oscar-nominering, synes jeg, i min bog, Feeling Through. Og den kan ses online, den ligger gratis online, så den kan man nemt komme til at se. Det bringer os videre til den næste nominerede film, der hedder The Present. Listen, darling. What are you doing here? If you don't want to pass, no problem. You can go back. I live here. My home is over there, not very far. He knows me. קלטו את הליצן הזה. הוא חושב שהוא חבר שלך, אבי. Avi is busy. You have me today. Now, where are you going? I'm going shopping in Bitunia. Shopping. The Present er 25 minutter lang, og den er palæstinensisk, så al dialogen i den er, næsten al dialogen er palæstinensisk, der er en lille smule på engelsk. Og den er blevet opkøbt af Netflix. Og filmen er instrueret af Farah Nabulsi. Ja, noget næste. Og det handler simpelthen om en mand, som bor på Vestbredden, Yusuf, og han skal ud og købe en gave til, han har anniversary med sin kone, og så skal han ud og købe en bryllupsjubilæumsgave til hende af en eller anden slags, og han skal have sin lille datter med. Og for at gå ud og købe den der gave, så skal de igennem sådan et israelsk checkpoint. Og det er jo sådan den klassiske checkpoint-stil, hvor de her soldater står og har den her magt til at stoppe folk, mens de har et live-våben i hænderne. De gør, hvad de kan for at ydmyge de folk, der skal igennem, fordi de ser på dem som andenrangsmennesker, og de er fuldstændig flabet og kolde i røven. Og den her mand har altså sin lille datter med og skal prøve at holde fatningen, når han får den her behandling, og når han bliver bedt om at vente i et bur, mens de lige undersøger hans sag, og så altså. Og ja, det kommer der en barsk lille historie ud af, og igen,
Det er en perfekt lille kortfilm, den perfekte spilletid, 25 minutter, perfekte scope for den her historie, og den giver indblik i sådan et verden, man måske ikke sådan har sådan vildt godt indtryk af. Super sød, lille rørende historie, The Present. Også en varm anbefaling herfra, og som sagt, den ligger på Netflix, den kan man bare se der. Det bringer os til den fjerde film i den her bedste live-action kortfilm-kategori. Den hedder Two Distant Strangers. Well, this was fun. Yeah, it was good. Really. Really? Really. Against my better judgment, I actually wouldn't mind waking up to you a few more times. What's a few, like 10, 20, forever? You boys and your egos, man. A few hundred. Is that better? Go home, boy. Two Distant Strangers spiller 32 minutter, og den er også netop dukket op på Netflix. De har simpelthen snuppet den her film op og lagt den ud. Den er instrueret af Trevor Free og Martin Desmond Rowe. Og i hovedrollen har vi Joey Badass og Andrew Howard. Sidstnævnt er ham, man måske har set i Watchmen-tv-serien eller i Outpost, The Outpost-tv-serien. Og jeg tror, jeg snakkede en lille smule om det i forbindelse med, da vi lige gennemgik Oscar-nomineringerne hurtigt, da de blev annonceret. Det her, det er en Black Lives Matter Groundhog Day-historie. Hvor vi simpelthen møder den her unge mand, der hedder Carter, som vågner op efter en one-night stand hos en pige. Han ligger i hendes seng, og hun er helt vildt sød, og måske kan der komme lidt mere ud af det, og så tænker han, jeg bliver desværre nødt til at gå ind, for jeg skal hjem og give min hund mad. Og det skal han rent faktisk, han har en hund. Og han går ud af hendes lejlighed, han stiller sig op ned på vejen, og tager sin musik på, og tænder en cigaret, og så er det går galt. Han bliver antastet af en politimand, en racistisk, klamt svin af en politimand, spiller Andrew Howard, som sagt, som er god til at spille den slags roller. Jeg håber, han er en sweetheart i virkeligheden, fordi han spiller virkelig altid som mean. Men i omstændighed, han antaster den her unge sorte mand, og anklager ham for det ene og det andet, og der går 2 sekunder, så ligger han i asfalten, den her mand, og så bliver han kvalt, simpelthen, fordi at, ja, det er jo sådan, det foregår i USA ofte. Og så er det, han vågner op igen. Den unge mand, Carter, han vågner op i sengen hos den her pige, og så er det, vi har Groundhog Day-historien. Han prøver at slippe ud af den her lejlighed, han prøver at komme hjem til sin hund, men hele tiden, hver gang, så bliver han dræbt. Han bliver kvalt, han bliver skudt, han bliver swatted, han bliver det ene, han bliver det andet, og det bliver mere og mere bizart, og hver gang, så vågner han tilbage i sengen hos den her pige, og mere og mere desperat. Og prøv at høre, det er en genial film, det her. Altså, det er den mest perfekte brug af Groundhog Day-konceptet nogensinde. Kan man tænke sig noget mere, nogen mere perfekt metafor for de sortes oplevelser i USA, end den her unge mand, der vågner op igen og igen og bliver dræbt hver dag, hver gang han prøver. Lige meget hvad han gør, så bliver han dræbt af en racistisk politimand. Altså, det er den perfekte metafor. Og det er simpelthen så genialt set, hvordan den her film hænger sammen. Og det er jo meget sjovt, fordi han prøver selvfølgelig forskellige ting, den her fyr Carter. Han prøver at stikke af, det går galt. Han prøver at konfrontere politimanden, og det går også galt. Og så prøver han at anvende sig til politimanden og snakke til ham som menneske. Og på et tidspunkt, så bliver filmen en lille smule preachy, den bliver en lille smule sådan skåret ud i pap, hvor det er sådan, hvis vi nu ser på hinanden som mennesker, så skal det nok gå alt sammen, og man sidder med himmelvendte øjne og siger, alright, fænder. Men bare tag det roligt, filmen har et træk op i ærmet, så lad den lige løbe linjen ud, den skal nok bringe hele plottet hjem igen. Og det er vildt genialt tænkt, det her, og så er det bare så sigende, og den her mand, han vil bare hjem til sin hund, men han kan simpelthen han ikke kom hjem på grund af racistisk hvid betjent. Lige meget, og det er jo så det der, er pointen, og man ser selvfølgelig alle de her situationer, hvordan han prøver at komme hjem, og så det går galt, og når filmen er slut, så ser vi en liste
med navne over sorte folk, der er blevet dræbt af politiet, og så står der, hvad der skete. Når man blev dræbt i sin seng, når man var på vej hjem, når man var ved at handle ind, og sådan alle de her ting. Og det er selvfølgelig det, der er filmens pointe, men den havde egentlig ikke behøvet at skære det sådan ud i pap, fordi bare det her Groundhog Day-koncept, det er simpelthen så pitch perfect og sigende, for det den her films pointe. Og jeg må indrømme, det er en fantastisk film. Det er sådan en film, hvor jeg nærmest øjeblikkeligt havde lyst til at se mig ned og se den igen. Og den ligger som sagt på Netflix, Two Distant Strangers, og det er åbenbart jeg tror det var Tupac citat, hvis jeg ikke tager meget fejl. Titlen kommer fra, og den er fantastisk. Jeg håber virkelig, den vinder, men det skal vi nok komme tilbage til senere. Det er Two Perfect Strangers på Netflix. Se den. Hvis man kun ser en af de her Oscar-nominerede kortfilm, så er det den, man skal se. Og det bringer os så videre til den femte og sidste film i bedste live-action kortfilm-kategorien. Den hedder White Eye og er 21 minutter lang og israelsk. Den er instrueret af Thomas Shushan. Og det er den, jeg ikke har set. Der er en film i hver kategori, jeg ikke har fået set. Denne her er ikke blevet lagt op noget sted endnu, i hvert fald i skrivende optagende stund, så sådan er det. Men den handler åbenbart om en gut Omer, som er i Israel et sted, og han har en cykel, og han opdager, at den er blevet stjålet, og så konfronterer han en person, en immigrant arbejder der sådan, som står ved den her cykel, som han tror har taget cyklen, og så udvikler plottet sig fra det. Og filmen, den er skudt, den er 21 minutter lang. Og hvad jeg kan forstå på nogle af de folk, der har anmeldt den, så er den skudt i et take. Altså en lang optagelse, så følger vi ham her gunden, der kommer op og finder sit cykel, og så prøver at opspore, hvad fanden der er sket med, hvorfor den er blevet stjålet, og hvad der foregik. Og det lyder som meget cool trick, men jeg må indrømme, de fleste folk, der har anmeldt den her film online, har været en lille smule uimponeret over det, der ender med at være filmens pointe, og en lille smule uimponeret over, hvad den egentlig får ud af det her setup. Så det skal man selvfølgelig lige tage med i mente, men jeg synes, det lyder meget cool det her med, at det er jo one-shot-film, om jeg så må sige. Og det, ja, den kunne være sjov at se, den er altså ikke blevet lagt op endnu. White Eye, den sidste af de 15 nominerede film i de her tre kortfilms, Oscar kortfilms kategorier. Oh, join up with me, so joyous and free, that's the way to old Sherwood High. For I'm Robin Hood, and I'm very good at avoiding the sheriff's eye. So we'll trip along merrily, or the greensward so gracefully. To trip it, trip it, trip it, trip it, trip it up and down. To trip it, trip it, trip it, trip it, trip it. So trip it up and down. Således nåede vi igennem alle de her animerede live-action dokumentar kortfilm. Selve filmen i hvert fald. 12 af dem havde set, 3 af dem måtte vi lige sådan snakke lidt om uden at have set den, men det går nok alt sammen. Nu er spørgsmålet selvfølgelig bare, hvem vinder? Hvilke af de her film ender med at vinde? Og hvis vi nu lige starter med at se, hvad de Oscar pundits og alt det her løjse, hvad de mener er favoritten, og så hvis vi lige kigger på, hvad bookmakerne synes er favoritten, så har vi måske en god idé om, hvad der ligger bedst i svinget. Når det gælder bedste dokumentar kortfilm, så er der enighed på sådan Gold Derby, som jo er det her site, der samler alle de her Oscar pundits. Der er rimelig meget enighed om, at A Love Song for Latasha ligger ret godt i svinget. Det er en film om en sort kvinde. Det lægger sig op af Black Lives Matter, der er aktuelt. En stærk historie, selvom jeg ikke synes, dokumentaren er særlig god. Det giver mening, at det er den, der ligger godt i svinget. Der er også mange, der synes, at Concerto is a Conversation ligger godt i svinget. Også fordi det er igen en sort karakter, det handler om. Og det lægger sig godt op af det her med at forsøge og være inkluderende, og det er sådan en sort komponist, det handler om. Det lægger sig også op af filmbranchen. En sort komponist, der forsøger at være inde i filmbranchen, det giver mening, det er også et aktuelt emne.
Så det kunne jeg også godt se. Og så er der også nogle enkelte, der synes, at Hunger Ward ligger ret godt i svinget til at vinde. Men det, igen, den kan jeg ikke udtale mig om, fordi den har jeg altså ikke set. Hvis vi så kigger på bookmakerne, så virker det som om, at de lægger deres... Nu har jeg tjekket danske spil, og jeg har oddsen for danske spil, men der, og det er altså oddsen fra dags dato. Det kan selvfølgelig ændre sig op til showet. Man skal lige tjekke de aktuelle odds, inden man sådan lægger, man laver sin endelige stemmeseddel. Men det er altså status lige nu. Og så har jeg dobbelttjekket med nogle af de internationale bookies, og de har sådan lidt det samme. Men oddsene er meget simple at læse på danske spil, så derfor lige bruger dem. Og de siger, at Love Song for Latasha har odds 1,35. Og det er laveste odds i den her kategori. Næste film på listen er Concerto as a Conversation, har 5,5 odds. Så det vil sige, ja, hvis man lægger en hund, så får man pengene 5,5 gange igen. Det er sådan der. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, ikke? Jo, det er sådan, man laver odds. Så det er altså åbenbart Love Song for Latasha. Latasha, jeg vil tage, at hun skal hedde Latasha. Latasha, det er Love Song for Latasha, der ligger absolut bedst hos boogierne. Og som man måske ikke regner ud, ja, så plejer de at vide, eller så ved de som regel, hvad der rører sig, så alt andet lige. Og ja... Jeg tror, hvis jeg sådan personligt skulle vælge en film her, så jeg var ikke super imponeret over nogen af de her film, så jeg aller lige tror jeg nok, jeg vil vælge Do Not Split, om ikke andet, fordi det vil pisse kineserne af. Hvilket er en god ting. Sådan er det. Det var, hvordan det ser ud i bedste dokumentar kortfilmkategorien. Så går vi videre til bedste animeret kortfilmkategorien, og her... er der næsten generelt konsensus på Gold Derby om, at det er If Anything Happens, I Love You, der ligger til at vinde. Og der er flere steder, hvor der er andre, der har foreslået Borrow, men jeg vil altså våge at påstå, hvis man har set de her film, og nu igen, jeg mangler en af dem, jeg har set, jeg synes, jeg har et godt indtryk over de her film. Borrow er klart den svageste af alle de her film. Ingen tvivl om det. Og If Anything Happens, hvis vi lige kigger hos bookmakerne, så har den odds 1,55. Og det er altså det laveste odds, man nærmest kan få, det er jo sådan 1-1. Man får pengene igen, om jeg så må sige. Og sådan er det. Men 1,55 er meget lav odds. Meget god odds er det jo ikke. Det er jo, fordi man vinder ikke særlig meget på det. Men under andre omstændigheder, det er de bedste odds, om jeg så må sige. Det er den film, der ligger bedst i svinget. If Anything Happens, I Love You. Men opera... hos bookmakerne ligger til med odds 5. Så det vil sige, hvis man får pengene 5 gange igen. Og alt andet lige, hvis man skulle tage et gamble Oscar Night, så vil jeg våge at påstå, at det kunne være et godt gamble. Efter at have set de her glimt for opera, så kunne jeg godt forestille mig, at der var nogen, der ville falde for det. Det virker som et ret cool koncept. Hvis jeg lige havde en hund, jeg ville have lyst til at sætte på den her kategori, så tror jeg rent faktisk, at jeg ville våge chancen at sætte den på opera. Og ja, når jeg mangler en film, så kan jeg selvfølgelig sige, hvad der er favoritten, men det umiddelbart virker det rent faktisk som om, jeg tror, at opera vil være den, jeg synes bedst om, når jeg får set den med If Anything Happens, I Love You som en close nummer 2. Men det er altså den, der ligger bedst i svinget hos bookmakeren og hos Oscar Pundits. Så det var bedste animeret kortfilmkategorien, så går vi videre til bedste live action kortfilmkategorien, og her er der en sådan lille smule split omkring tingene, fordi det virker som om Gold Derby folkene hælder enten til The Letter Room, som jo altså er den med størst star power, eller Two Distant Strangers, som også har en del star power, på grund af, at der er en masse folk på producerlisten, som er berømte, der er en masse sorte personligheder, om jeg så må sige, fra forskellige sådan kunstneriske ting og sager. Altså, der jeg tror, der var komponist og sangerinde. Der er forskellige folk på, det er sådan en 20 navne lang på executive producer liste. Så der kunne godt være nogle folk der, som jeg ikke lige kender, som er helt vildt kendte i forskellige brancher, musikbranchen måske, og sådan noget, som under andre omstændigheder. Det virker som om, der er lidt skjult star power på Two Distant Strangers. Og det kunne måske også hive nogle stemmer i land. Og så alt andet lige, så jeg synes,
jeg synes, Letter Room virker en lille smule naiv, romantiserende i sin historie, og jeg mener, at Two Distant Strangers er fantastisk. Jeg håber virkelig, den vinder. Hvis vi kigger på oddsene, så er det altså The Letter Room, der har de bedste odds. Den har odds 1,33, mens Two Distant Strangers har 3,5. Men det er ikke så forfærdeligt langt fra hinanden. Springet ned til nummer 3 er Feeling Through på odds 12. Så 1,3, 3, 3,5 og 12. Der er nogle spring der. Igen, hvis man lige havde en hund, man ville sætte på det her, så kunne man måske godt gamble og sætte på Two Distant Strangers. Alene det faktum, at den lige er kommet på Netflix, og der vil ikke gå særlig, altså der er lige 3 uger til Oscar-showet, og der er en masse folk, der måske ikke får chancen for at se den. Den dukker op, hvis man går ind på siden på Netflix for eksempel, og søger på Oscar, Oscar 2021, så har de sådan en lille side med alle deres Oscar-nominerede film. Der er den på. Det kunne være meget interessant, hvis den lige indhentede The Letter Room, som jeg altså ikke synes var super fantastisk. Så nogle af de andre eksperter, sådan mere specifikke eksperter fra for eksempel The Hollywood Reporter og Awards Watch, de siger Two Distant Strangers. Jeg håber, de har ret, men det ligger sådan lidt mellem de to. Så det var oddsene på de tre kategorier, og de her pundits, og så, det, så melder næste spørgsmål sig jo, hvor præcise er de odds? Well, der må vi jo nok erkende, at de ikke er særlig præcise, fordi fidusen er, hvis man sådan kigger overall på de her 24 kategorier, før i tiden 23 nu, de her, hvis man kigger overall på, hvordan de her Oscar pundits og Oscar forudsiger, hvor godt det egentlig går for dem, så dem, der sådan overall i gennemsnit på alle kategorier hen over tiden, dem, der ligger bedst, ligger på sådan cirka 75%. Så det vil sige, ud af 24 kategorier, så misser de 6. Det er alligevel en del. Og det her med ikke sagt, at der ikke er nogen år, hvor der er en, der brænder igennem og har 23 ud af 24 rigtige, eller 24 rigtige, eller 22 rigtige. Og jeg tror, min personlige rekord er 22 ud af 24. Men ofte så ligger jeg der omkring 17-18 stykker. Det passer meget godt med det her 75% tal. Og de dårligste af de bedste forudsigere, de ligger på 65%. Så hvis man nogle gange sådan, har sådan en Oscar-pool med almindelige mennesker, der ikke rigtig sætter sig ind i Oscar-ræs og ikke ved så meget om det, og de har 50% eller 30%, så er det altså ikke så forfærdeligt, som det måske nogle gange kunne lyde som om. Fordi det er ikke, fordi eksperterne ligger sådan på 99%. Det gør de altså ikke. Så, og specielt, når det gælder de her kortfilm-kategorier, det er ikke usædvanligt, at professionelle Oscar-pundits misser 1, 2, eller 3 af de her kortfilm. Der er by no means certain, at de har alle de her kortfilmkategorier. Og så det skal man tage i mente. Man skal vide, at det er de her 3 kortfilmkategorier er de absolut sværeste at forudse. Og så er der alle de her regler, man snakker om i forbindelse med kortfilm og dokumentarfilm, som alle de regler, man går og snakker om, som ikke gælder. For eksempel Holocaust-film. De bliver altid nomineret, og de vinder altid. Nej, det gør de ikke. For det første, altså hvis vi svarer for eksempel bedste dokumentar spillefilm. Sidste gang en spillefilm om Holocaust vandt i bedste dokumentarkategorien, spillefilmkategorien, så var det i 2000 med Into the Arms of Strangers. Og indrømmet, der har ikke været nogen Holocaust-film nomineret efter det. Så det er den seneste, der har nomineret, så den vandt trods alt. Men altså det her, man siger, at hvert år, så er det bare sådan en Holocaust-film, der vinder. Det passer altså ikke. Når de bliver nomineret, så vinder de ofte, men det er ofte, der ikke er nogen nomineringer. Nu snakker jeg bare lige om spillefilmkategorien, fordi det er sådan lidt nemmere at tage ud af. Hvis vi for eksempel ser på dokumentar kortfilmkategorien, sidste gang en Holocaust-film vandt i dokumentar kortfilm, så var det i 2013 med The Lady in Number 6. Men altså både i 15 og i 16 tabte holocaust-relaterede dokumentar-kortfilm i den her kategori. Så nej, de vinder ikke altid. En anden ting, man også går og siger nogle gange, når det gælder de animerede kortfilm, det er det her med, at Pixar vinder altid. Nej, det passer heller ikke. Så sent som sidste år, der tabte Pixar den her kategori, så man kan ikke garantere, at bare fordi der står Pixar på en film, så vinder den. Og det samme gælder også det her med handicappet, film om handicappet vinder altid. Det passer heller ikke. Der var også en, der tabte sidste år, bare i det, altså i de dokumentarkategorier. Så man kan ikke rigtig holde sig til nogle af de regler, fordi det, der er det simple faktum, det er, at hvert
år er unikt. Hvert sæt af film. Det er ligesom det her, når folk stemmer, når folk deltager i lotto og sådan noget, så begynder de at snakke om, men sidste år, sidste gang, sidste uge, der var så de her tal, og forrige uge, der var de her tal. Men it doesn't matter. Altså, hvert ræs er unikt, og man må se på det med sine egne øjne, og bare tage ud fra de film, der er nomineret der. Og specielt, når det gælder kortfilm, det er virkelig, som vinden blæser. Så spørgsmålet er selvfølgelig, hvad gør man, hvis man gerne vil forudsige rigtigt i de her tre Oscar-kategorier? Det bedste, man kan gøre, er at lægge sig op af bookmakerne. Fordi deres professionelle job er at gætte rigtigt, så de ikke taber penge til dem, der spiller. Hvis man lægger sig op af de odds der, så gør man det meget godt. Det værste, man kan gøre i den her sammenhæng, det er at følge sin egen smag og følge sit eget hjerte. Det kan man kun få hjertet knust af. Der er ikke så meget at gøre der. Så det eneste, vi ved med de her kortfilm, de her Oscar-kortfilm-kategorier, det er, det eneste, vi med sikkerhed ved, det er, at vi ingenting ved. Og hvis man møder nogen, der påstår, at de 100% sikkert ved, hvem der vinder i de her kortfilm-kategorier, så lyver de en lige op i hovedet. Der er ingen, der ved det. De professionelle ved det ikke. Oscar pundits ved det ikke, bookmakeren ved det ikke, alle bliver overrasket. Hvilket selvfølgelig også betyder, at kortfilmene er der, hvor man kan tillade sig at gamble. Man kan tage nogle chancer. Hvis man gambler rigtigt, så kan man få 3 ud af 3 rigtige, eller man kan få 3 ud af 3 forkert, hvis man gambler forkert. Og det er også the fun of it. Derfor er det sjovt at have de her tre Oscar kortfilmkategorier med i med Oscar-ræset på stemmesedlen, fordi ja, Det kan make or break en stemmeseddel, som man plejer at sige. Så det. Og sidste spørgsmål, vi lige skal have med i den her sammenhæng. Hvor kan man se det her film henne? Jamen, jeg har links i shownoterne på ikassenshow.dk. Der har jeg links til alle de steder, hvor jeg har fundet filmene. Videoen er, et par stykker af de her kortfilm er på Netflix. Der er en del flere af dem, der er på YouTube i forbindelse med forskellige firmaer, der har lagt dem ud. For eksempel New York Times, tror jeg, der har en af dem, og har produceret en af dem, og har så lagt dem ud på YouTube til gratis afbenyttelse. Der er et par enkelte af dem, der kan skaffes, for eksempel på Vimeo, som premium Vimeo-indhold, hvor man simpelthen kan leje den for 15 kroner, eller hvad det nu er for 3 dage, og så kan man se dem der. Der er et par af dem der. Igen, alle linksene skal nok lægge i shownoterne. Og så er der jo også det her med, at så er der den her pakke af Oscar-kortfilm, som kommer ud. Og efter sigende, så skulle de komme ud på iTunes og Amazon Prime og alle de her steder. Der skulle de her Oscar-pakker komme ud 20. i 4. Men fidusen er, ofte så indeholder de ikke alle filmene. Jeg tvivler på, at man får lov til at lægge de her film i pakkerne, som Netflix har købt. Jeg ved det ikke i skrivende stund. Men muligvis kan dem, vi mangler at se, de her tre film, jeg mangler at se, dem, de kommer muligvis i de her pakker på iTunes, og som man kan så købe, og så kan man, ja, nogle gange kan få en deal, så kan man købe en hel pakke med alle de her kortfilm, og så kan man se dem, man nu ser. Der har været nogle år, hvor de siger, alle kortfilmene kommer i de her Oscar-pakker, og så får man, og så er det 10 af de 15, fordi resten har de ikke haft rettigheden til, eller alle de dokumentarfilmene er ignoreret, fordi de af en eller anden grund ikke er med, og sådan noget. Så jeg ved, jeg mener, om jeg ved ikke, hvordan situationen er det. Og de er ekstremt dårlige til at informere om det, så det kommer i sidste øjeblik. Det er altså den 20. i 4. Det er jo altså, ja, 5 dage før Oscar-showet, hvis de kommer online der. Så det er også derfor, jeg laver showet i god tid. Velvidende, at jeg mangler et par kortfilm, fordi hvis jeg venter til, at jeg ved, at jeg har alle sammen, så vil jeg altså få dage før det store show. Og så buncher det hele op til sidst. Det går jo ikke. Jeg har også læst mig til, at Cinemateket skulle lave noget online-halløj i forbindelse med det her Oscar-halløj, så at de muligvis lægger nogle af de her kortfilm online, som pakker, som man kan streame. Jeg ved ikke, om man skal være medlem af Cinemateket. Jeg ved ikke, om det kommer til at koste noget. De er også sindssygt dårlige til at informere konkret om, hvad fanden der foregår. Så der er ikke andet at gøre, end lige at holde øje på deres Facebook-side og på deres website, om der skulle dukke noget op. Og når jeg endelig får noget besked om, hvordan de her film konkret kommer til at komme ud, så skal jeg også nok sørge for at lægge op på min Facebook, for eksempel, hvis man følger mig der. Så det.
Det er altså sådan, man får, indtil videre får lov til at se det. Altså som sagt, man kan se næsten alle sammen nu. Man kan se i hvert fald 12 af de 15 relativt nemt og næsten gratis for de fleste af dem. Så ja, we shall see, hvordan det ser ud, når vi kommer lidt tættere på. Who are you? We are the knights who say... No, not the knights who say ni. The same. Who are they? We are the keepers of the sacred words. Ni, Peng, and Ni-Wom. Those who hear them seldom live to tell the tale. The knights who say ni demand a sacrifice. Knights of ni, we are but simple travelers who seek the enchanter who lives beyond these woods. Ni, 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 ni. We shall say ni again to you if you do not appease us. Well, what is it you want? We want a shrubbery. A what? Ni, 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 ni. Please, please, no more. We will find you a shrubbery. You must return here with a shrubbery, or else you will never pass through this wood alive. Oh, knights of Ni, you are just and fair, and we will return with a shrubbery. One that looks nice. Of course. And not too expensive. Yes. Now, go! Alrighty, jamen så nåede vi jo igennem den store, korte Oscar-kortfilm-thing gennemgang, eller hvad vi skal kalde den. Det var ikke sandt, det tager vi i take 2. Så nåede vi igennem den store gennemgang af kortfilmene til Oscar-showet. Ja, sådan er det. Og ja... Det er jo meget interessant at kaste et blik ud over alle de her ting her. Jeg mener, animationsfilmen imponerede mig ikke så meget. Der er et par dokumentarer, der måske er okay, og så er der et par live-action-film, der er virkelig, virkelig gode. Så ja, men det er jo altid farligt, hvis man har favoritter, fordi så, ja, som sagt, så får man hjertet knust, når de ender med at tabe. Eller man kan også gøre det der med, at man kan få en favorit, det gjorde jeg et år, man kan få en favorit, en film, som man elsker over alt på jorden, og så meget, at man har købt den, og er det hele, og så tænker man, denne her film, den vinder man garanti ikke, fordi jeg elsker den så meget, så nu stemmer jeg på en anden, og så vinder den alligevel. Ja, sådan er det. Men vi ved mere den 25. i 4., når det store show er overstået, hvem der ender med at løbe med prisen. Så det er det. Jeg tror, det var showet for i dag. Der er ikke mere ekstra snak i dag, fordi ja, det her Oscar-løg er fyldt så meget, så der var ikke så meget andet, og der er ikke tid til så meget andet. Fidusen er, at Oscar-showet nærmer sig, og det er den 25. i 4., for optagende stund er det lige akkurat om 2 ugers tid, sådan cirkus. Og så er fidusen om cirka 1 uges tid, så laver vi den store Oscar-gennemgang i kassen Talks med alle de 23 kategorier. Nu har vi så taget hul på 3 af dem, så der er 20 tilbage, vi skal sådan kigge nærmere på. Og det show skulle så komme online sådan lige en lille uge før den store Oscar-gennemgang. Undskyld, det store Oscar-show, der skulle den store Oscar-gennemgang komme på, sådan så man lige har en tid til at lytte igennem og hygge sig med det inden Big O Night. Så det er sådan planen fremover. Husk at gå ind på ikassenshow.dk for at tjekke shownoterne. Jeg lægger stills for alle de her film op i en lang strøm, så man kan få en idé om, hvad fanden det er, der foregår. Og så er der også links til alle de film, man kan få fat i nu. Så det er det. Og hvis man går ind på ikassenshow.dk, så kan man altså også lige finde det der kontaktformular, og så kan man sende mig en besked med ris, ros eller forslag, hvis man har lyst til det. Det var alt for denne her omgang. Mit navn er David Bjerre, du har lyttet til I Kassen Talks, og jeg har kun én ting tilbage at sige. Marijuana is the flame, heroin is the fuse, LSD is the bomb. So don't you try to equate liquor with marijuana, mister, not with me. You may sell that jazz to another pothead, but not to somebody who spends most of their time holding some sick kid's head while he vomits and retches sitting on a curbstone at 4 o'clock in the morning. And when his knees get enough starch back in him so he can stand up and empty his pockets, you can bet he'll turn out a stick or two of marijuana. And you can double your money, he'll be holding a sugar cube or a cap or two. So don't you con me with your mind expansion slop. I deal with kids every day. I try to clean up the mess that people like you make out of them. I'm the expert here. You're not.
you love something, set it free. If it comes back to you, it's, well, broken.